Nu skal det handle om at holde tungen lige i munden. På 4 timer, der skal jeg nemlig lære at gå på line og blive så god til det, at jeg kan komme tørskoet over et af havnebassinerne på Islands Brygge i København. Og det kræver koncentration og gode mavemuskler, hvis det altså overhovedet skal lykkes. Vandet i havnebassinet er kun 9 grader. Om 4 timer skal Cecilie krydse bassinet på line. Jeg tror, det bliver en våd fornøjelse. Cecilie har aldrig gået på line, så udfordringen bliver at lære det på tid. Det ser imponerende ud. Cecilie? Ja, det kræver lidt øvelse, men så bliver det let. Ja, jeg kommer ikke til at kunne hoppe sådan der, gør det? Nu må vi se, hvordan det går, men vi kan starte med at prøve at stå på den. Som instruktør har hun Anders Kiel. Han introducerer Cecilie for en ny form for balancetræning, som hedder slacklining. Som hjælpetræner har Anders Kiel allieret sig med Anja Bolbjerg. Hej, Cecilie. Hun er tidligere olympisk skiløber. Og har senest vundet Danmarksmesterskabet i freeride. Hun bruger slacklining til at træne sin balance. Det er virkelig taknemmeligt at træne balance, fordi det sker hurtigt. I Fælledparken er klokken blevet 10:30, og de 4 timers træning går i gang. Det allerførste, du skal, det er egentlig at bare slappe af. Og det er noget med at slappe af i fingrene, i skuldrene, og slappe af helt ned i lårene og i lægmusklerne. Så skyder du hofterne til den ene side, og armene til den anden side. Og så bruger du mavemusklerne til at rejse dig op med. Efter en lille time er Cecilie klar til at tage det første skridt. Så prøv at løfte hælen på den bagerste nu. Sådan. Så er du ved, der er der. Nu har jeg lyst til at bare løbe hen til den. Så fik du det første skridt. Sådan. Godt. Rigtig godt. Man kan hurtigt mærke en forskel. Meget hurtigt endda. Men det går også den anden vej. Altså, hvis du aldrig i hverdagen udfordrer balancen, så mister du det også. Ja. De 4 timer er nu gået. Hun har jo lidt tilbøjelighed til, at når det går godt, så fokuserer hun for meget på at bare komme fremad og mister så lidt kontrollen over det. Hun fik lige hurtigt indnød den der, og nu mister jeg balance, sætter foden ned. Ja, det blev lidt en dårlig vane. Og altså, det eneste, vi kan håbe på nu egentlig, det er, at vandet hjælper hende netop til, at hun kæmper det mere. Ja. Fordi nu er der en konsekvens. Vi får se. Der er ingen, der slår verdensrekorder, når de træner. Nu skal det vise sig, om Cecilie kan gå 8 meter over vand. Det er ret koldt. Jeg vil anbefale mig selv at komme over i første hug. Anders Kiel går den første tur for at vise Cecilie, hvordan hun skal gøre. Nu er det min tur. Nå, han går lige tilbage. Herrestig Gud. Hvor svært kan det være? Ja, så går du bare lige. Cecilie får 3 forsøg til at komme over. Du skal bare tro på det. Altså, jeg er lige virkelig lyst til at komme ned i det vand. Ej, nu går jeg lidt. Hun mister lidt koncentrationen, når hun kommer derud. Benene, jeg kan se, du er lidt mere anspændt, end da det bare var hyggeligt inde i parken, og det var lige at sætte foden ned på græsset. Det er rent mentalt, at du skal lidt ned i gear, og det er det, der er den store udfordring her.
Uanset hvad, så var det sgu sjovt. Ja, men jeg synes, det var... Det Kan du ikke have en kæmpe krammer? Jo. Jeg har ikke gjort dig lidt måde også. Ja, men det gør jeg. Nej, jeg synes, du gjorde det godt. Der var mere styr på det til sidst. Ja. Men det kræver lidt mere øvelse at gå på vandet. Hvis du kunne tænke dig at slackline, så kan du finde mere om, hvordan du kommer i gang på vores hjemmeside, godtv2.dk. Det behøver jo ikke at være over vand. Det var den her uges praksis. Vi er selvfølgelig tilbage næste uge med nye udfordringer. På gensyn.